Hey folks, og hjertelig velkommen til Reaktion og Anmeldelse, præsenteret af Filmgutten. Mit navn er Kasper. Jeg spurgte jer jo for noget tid siden om hvilke danske film I kunne tænke jer at se ud af et lille udvalg jeg kom med. Og der var forbavsende få der faktisk svarede på det. Men jer der svarede skal selvfølgelig ikke snydes. Den film der fik flest stemmer, det var Dirch Passers filmen Spøgelsestoget. Og Jeg er lidt spændt på den her, fordi det er en film fra 70'erne. Den er fra 76, det vil sige, det er en 70'er komedie. Det var i det årti, hvor at mange af danske film kørte fuldstændig af sporet og var noget værd at høre, simpelthen. Altså simpelthen så ufattelig ringe. Og Dirch, han blev mere og mere overgivet, hvis bare han råbte og skreg, så var det sjovt og sådan noget, ikke? Men der var mange af jer, eller flere, der var to. Men tak til Sune og Christian for at være med, for at sige, at Spøgelsestoget her, det er noget vi skal tage at kigge på. Så om Dirch kan holde sig i skinnet, og om toget kører af skinnerne. Det er der kun en måde at finde ud af på. Det er, hvis jeg knytter sylten og trykker play. Den slår der tonen an allerede fra starten af på sådan en halvdyster, sådan lidt togefyldt, røgfyldt togstation. Det kan man godt lide. Ja. Der er der nogle filmskabere, der har læst Hercule Poirot, kan jeg se. Dirch kan se ud til at være bugtaler i den her. Og det er jo nogen her omkring, der godt kan lide. For det er jeg jo selv. Ja, det er der nemlig. Okay, vi har fået etableret en håndfuld passagerer, som var ude og køre tog, og det tog det er brudt sammen, og nu er de inde på en station. En togstation, og de kan ikke komme derfra, fordi at den nærmeste by ligger 21 km derfra. I fugleflugslinje. Men de får også at vide, at der kan ikke komme noget tog og hente dem, eller fordi den kan den er helt afskåret for omverdenen, men de kan stadigvæk ikke blive der, fordi det spøger på stationen. Det var faktisk en overraskende velfortalt spøgelseshistorie de fik der på stationen om spøgelsestoget og hvorfor det spøger på stationen. Overraskende godt fortalt. Lige nu så har den faktisk en ret en god stemning. Jeg tror, hvis den holder det der niveau, den der sådan altså sådan lidt dyster trykket mystery stemning, så tror jeg faktisk godt, den kunne blive rigtig rigtig god. Indtil videre så nyder den rigtig meget. Altså nu er den kørt i 34 minutter, og tager betragtning af, at det faktisk er en gammel dansk film, så er den faktisk lidt smågusten. Ja, der er nogen, der kaster med knive. Jeg ved, om det er spøgelserne, der kaster med knive, eller om det er et eller andet rigtig dårligt forklaret plot lidt senere. Håber det. Typisk Dirch Passer moment. Ha, ha, ha. Videre. Nej, det er ikke sjovt, det der. Det er ikke sjovt, at man ser ham stå sådan her. Det er ikke sjovt. Kom bare videre. Det der skrig der. Den der hylde, der hedder med en ulækker. Er den ellers ret seriøse tone, som filmen holder sådan i det hele taget, så er det selvfølgelig kun, altså det er kun Dirch Passer, der opfører sig som idiot, som vanvittig kæmpe goofball fald på halen, klovn. Men altså, den 70'er kom med, så det var lidt det, jeg forventede. Men ja, sådan er det.
Ja, det var spøjelsestoget. Ja. Spøgelsestoget. Den er svær, den her. Fordi det... jeg synes, hele filmen igennem, så har den faktisk... Den har faktisk en overraskende mørk og dyster stemning. Altså sådan... Har faktisk sådan, altså faktisk en rigtig haunted house stemning faktisk hele vejen. Altså det er mørkt, og der er den der tåge hele vejen. Altså rundt omkring den her togstation og et altså en rigtig god stemning bliver sat. Altså en rigtig god spøgelsesstemning. Og handler om de her mennesker her, der skal ud med et tog. Toget det bryder sammen, og de skal så hen på den her lille station, Horn station, hvor at de så ikke kan komme derfra igen, og så bliver de for, så får de fortalt en eller anden, og så får de fortalt en lokal spøgelseshistorie, som lyder meget overbevisende, og det er faktisk ret, det er ret godt fortalt i hvert fald. Altså det er jo ikke noget man bliver bange af, vel, men det er ret godt fundet på, det er ret godt for en dansk film, eller en gammel dansk film. Og så er det som om, så udvikler den sig lidt derfra, hvor der bare sker nogle mærkelige ting, der sker sådan nogle mord, det virker mere som om, at det er sådan noget whodunit. Og så lige pludselig, så hvad hedder han, Dirk Passer her, han forsvinder, og så har han bare og så er det ligesom bare en undskyldning for, så kan han rende rundt og fjolle og lave nogle åndssvage ting på stationen og skal ansigtet og hvad han nu ellers kan, ikke? Han er ulideligt trætende, faktisk i stort set igennem hele filmen. Men de andre skuespillere klarer det faktisk relativt godt. Altså det er en fjollet seriøs film. Jeg ved godt, det lyder åndssvagt. Altså alvorligt fjol, hvis man kan kalde det. Der hvor jeg synes at Dirk han trods alt kommer i land, og hvor filmen også kommer i land, fordi den er selvfølgelig ved at køre lidt af sporet nogle gange, hvor man tænker, stop nu, kom nu tilbage. Og det forventede jeg faktisk ikke, den ville gøre, men den kommer tilbage i sidste ende, hvor det hele bliver samlet sådan på bedste, altså på allerbedste Agatha Christie-manér. Og det kan godt være, at det er noget værre vrøvl om, og mange af de ting, der er blevet, der er lagt op til, det er også sådan noget, altså det falder jo selvfølgelig til jorden, i forhold til den her spøgelses historie, der ligger noget helt andet bag, men det vil jeg selvfølgelig ikke spoil her. Men det er sådan, altså skuespilmæssigt, så kommer den i land på den, så Dirk kommer i land hen imod slutningen, men selve slutningen og den store afsløring og sådan noget, den er sådan lidt, altså sådan lidt små fjollet, og det gør faktisk, at hele spøgelseshistorien faktisk falder lidt til jorden, og det synes jeg egentlig er en lille smule ærgerligt. Men det skal stadigvæk ikke afholde mig fra faktisk at anbefale den, for jeg synes faktisk det var en overraskende god film. Jeg har ikke set en gammel dansk film, der minder om det her, altså i forhold til stemning og lyssætning og tåge og sådan noget, og være god til at holde den og holde den ret godt, synes jeg. Det er en af Dirk Passers mere fjollede roller, hvilket var forventeligt, da filmen er fra fjolleperioden, var jeg lige ved at sige. Men jeg vil stadigvæk godt mene, at altså hvis ikke man har set den, så synes jeg man skal give den en chance, fordi den er meget anderledes i forhold til mange andre gamle danske film. Så Filmgutten giver den trods alt en anbefaling, når alt kommer til alt. Så ja. Det var det for den her gang. Jeg håber, I nød at se med og se videoen. Og så ja, indtil næste gang. Gys, grin, græd, se en masse møghamrende fed film. Og kom ud! Kom udenfor! Nu må vi jo komme udenfor! Vi må hygge! Vi må være sammen! Vi må køre spøgelsestog, hvis vi vil det!
Kan jeg det godt til at se sådan en gang. Hej hej.